Kære Max, Ufak ønsker dig alt muligt lykke fremover. Ingen er så taknemmelige som os. Ene chauffør kører du til Serbien og Rumænien og tilbage igen. Sådan cirka 4.000 kilometer. Du har nu reddet 15 hundes liv. Hunde, der var svigtet af andre mennesker. Du havde din bil 2500 kilo foder, 2,5 tons foder. Som de hunde, der blev tilbage nu til at fylde deres maver med. Jeg mødte dig et kort øjeblik, da vi læste de sidste ting i bilen. Det var som om, jeg havde kendt dig altid. Du er en dejlig, hjertevarm mand, der kæmper for dyrene. Velkommen i min aftenbøn. Max, du hjælper med praktiske gøremål i kampen om at få hunde, fordi du elsker hunde. Du træder til uden at tøve, når der er behov for en ekstra indsats for hunde i far. Derfor ønsker jeg at sige et stort tak til dig. Max, jeg er dybt imponeret over, at du valgte at køre uden medchauffør, og jeg håber, at I alle sammen kommer sikkert hjem. Tusind tak til dig, Max. Max, du er en super hverdagshelt. Hej Max, du er så sej, og jeg beundrer dig. Jeg sender mange tanker med alt muligt lykke og held. Hej fra Lune. Hej min Max. Tak fordi du er en rigtig god ven. Du har hjulpet mig rigtig meget. Ikke mindst tak for det store arbejde, du gør for hundene og alle de grupper, der er på Facebook. Jeg synes, du er sej, og det er rigtig godt gået, at du tager turen så langt. Hilsen, Kenneth. Max, du er den allerbedste for alle hundene, og de elsker dig alle sammen helt vildt. Så Max, bare fortsæt, du er kanon. Hej Max, jeg tager virkelig hatten af for det, du gør for hundene. Jeg har desværre ikke mødt dig endnu, trods at spille i demoer, men håber, at der kommer en lejlighed til at give dig et ordentligt kram ved næste demo. Tak for det, du er den, du er. Knus og piger i Ritsen. Du er lyset for hunde. De elsker dig, Max. Tak fordi du er dig, Max. Hej Max, det er Jeanette Villiers. Vi kender slet ikke hinanden, men efter det her med den her transport, og du gør det på egen hånd sammen med de andre damer, det synes jeg er det vildeste. Så tak for det. Hej Max, jeg har desværre ikke haft glæden af at møde dig endnu. Jeg vil så gerne sige tusind tak for alt det, du prøver at gøre for hunden. Tak til dig, fordi du er en virkelig held og et fantastisk menneske. Pas godt på dig selv. Hej far, jeg er meget stolt af, at du har brugt næsten hele din ferie på at tage til Rumænien og Serbien. Jeg er det hele taget meget stolt af det, du gør for hundene, og du gør meget rigtig meget for, at du vil gerne have hundeloven slettet og sådan noget. Jeg synes, du har et meget stort hjerte til både familie, venner og især hundene også. Tusind tak.